Hej. Ja. I dag laver vi en bøllebattle sammen med William. Okay. Og den første runde er det medieval style. Bare så I ved det. Fint. 30 minutter til. Ja. Oh my god, he's so stupid. Godt, hvem er han? Og hvad er det? Må jeg godt lige tjekke? Hvorfor? Fint. Det tror jeg ikke på. Ja. Hvorfor er den det? Nå, okay. Nej. Spoiler. Ja. Jeg kommer til at bygge det bedste landskab, som du nogensinde har set. Jeg kommer til at bygge det bedste landskab, som du nogensinde har set. Jeg kommer til at bygge det bedste landskab, du nogensinde har set. Aha, det er det. Aha.
Selvom jeg allerede er nået virkelig langt. Jeg tror, din lillebror, han er en... Og han er også ret til døret. Ja. Ja, du rækker fuckfingeren til mig. Nej. Wow. Fedt. Nej, det vidste jeg faktisk ikke. He's so stupid. Nej. Ej, han giver rækker ikke til jer. Wow, han rækker fuckfinger. Unexpected. Jeg har ikke 11 fingre nu. Hvis du havde givet mig fingeren, så havde jeg fået 11. Gå væk, møggris. Eller nej, det der er sgu da ikke en gris. Hey, du skal lade være med at spoil. Og hvis I gerne vil se den, så gå ind på vores kanal og vær søg og abonner. Hey yo. Nej. Nej. Kan I ikke godt lade være? Noah, bare lad være. Lad være. Noah, kan du ikke bare være sød og lade være? Du ødelægger videoen. Nej. Det er da ikke at være dommer. Det er at være dum. Okay, så hold kæft. Du lukker røv, gør du. Nej, du lukker røven. Nej. Jeg er faktisk 10. Nå, nej, Noah er en 8. Nej, han er 7. Nej. Kan jeg ikke bare holde kæft? Nej. Kan du ikke hjælpe mig med at få ham til at holde kæft? Noah. Jamen, seriøst, Noah, kan du ikke bare lade være? Ja, Noah, du skal bare tie stille. Noah. Hvor lang tid er der tilbage? Kun? Okay. En hel time.
på mig, William. Nej, jeg er først ikke begyndt. Er du? Ja. Jeg skal Lige præcis. Det ved jeg godt. William, jeg stresser slet ikke. Jeg stresser slet ikke. Hvad fuck regner hun med? Nej, du gør ikke. Ja, kig! Nora, bare hold kæft. Nora, du kommer ikke til at være med i flere videoer, hvis du ikke holder kæft. Ja. Yeah. Spoiler alert! Spoiler alert! Nej. Ja. Hey, chill! Vi slutter ikke bare kanalen. Et par år. Hold kæft. Jeg sagde det til Nora. Tak. I kan godt selv være dommer. Ja. Vores viewers er dommer. Ja. Til dig, hvis du er derude, så må du gerne skrive William. Nej, skriv Theo. Min bygning er jo bare 10 gange bedre. Theo, det kommer an på, hvordan det ser ud. Det ved jeg godt. Nu er man kan høre dig på video. Nå, bare ignorer det. Jeg lytter ikke til jer. Heller ikke til, hvis det er, vi bliver så trætte. William, bare ignorer ham. Theo, der skal det lidt svært. Nej. Han er en spåndplade. Hvad fuck betyder en spåndplade? Spåndplade. Du taler fucking British sprog lige nu. En spåndplade, ikke? Ja. Det er sådan en, kan du godt huske, hvordan det er et boens loft, der ser ud? Ja. Det er en spåndplade. Bare lav det af det. Det er en spåndplade. Okay. Nice. Ej, første verdenskrig var ikke over 300 år siden. Nej, det er ikke. For fuck. Ja. Det er ikke engang tæt på 300 år siden. Det var i, hvad her det nu? Ikke engang i 80'erne. Nej. Det var i 19... Det var 10... Hvad her det nu? Hvad her det, William? Så skal jeg gerne vide, hvad det her. Nej, det var i 1910. Og World War 2 var i 1920. Så hun blev født midt i World War 2.
Vi bliver måske kick fra YouTube nu. Og så bare uploader alle vores videoer igen. Wow, smart. Ej, alle nogle af mine er også på min. Ej, hvor langt tid er der? Nej, jeg har set forkert på grund af klokken. Vi startede om 13.02. Og hvor lang tid? Den slutter om 13.02. Og hvor... Seriøst? Ja. Oh my god, rend min røv. Det har jeg jo. Jo, jeg har så. Karate Kid. Ja. Det er mobbet. Der er nogen, der ikke kører på scooter. Der er nogen, der kører på motorcykler, og nogen, der kører på scooter. Chill. Ja. Jeg er så crosshånd. Ja. Hvem er det så, der optager? Altså, jeg vil godt lige sige, Karate Kid er efterkom. Nej, Cobra Kai er efterkom. Ja. Jeg har set Cobra Kai, men de første 2 episoder. De så hele sæsonen. De så hele sæsonen. Seriøst? Ja. Wow. Nu skal der lige lidt lys, ikke? Ej, en af mine kammerater i klassen, ikke? Han er 9 år og går i F4. Wow. Han bør ikke engang gå i F4. Hvad hedder han? Sander. Der er fucking sejt, ikke? Nå. Hvad så hvis Sander ser den her video? Det gør jeg. Er du helt sikker? Ja, han har vores kanal i år. Wow. Så jeg sagde, rammer. Og så skrev jeg. Hvorfor skrev du? Hvorfor gav du ham ikke en ordentlig fidus? Hvorfor gav du ham ikke en ordentlig fidus? Fordi der sidder flere voksne og blode på det. Nå. Kender du ikke det, man vil bare ikke have skæld ud? Ja, det kan jeg Det godt. er derfor, jeg bliver så tavs med din mors ting. Det er jo. Ja, det kan jeg godt. Godt, det var fun, at Nina hun skrev på gulvet. Ja. Og så spiste bagefter. Mhm. Jeg tror bare ikke, du synes, det er rigtigt og sjovt. Nu var det skam heller ikke. Du sad seriøst som om, at der at var nogen, der skulle slå ud. Ja. Så var det bare. Nej, jeg græder sgu da ikke over, at min hund skier på gulvet. At du har fået skæld ud. Jeg fik ikke skæld ud af det. Nej, jeg sad som om, at Gjorde hun ikke. Og du kommer til at få en ordentlig rand i røven. Ja. Ja. Hvad har du haft i gang? Ej, forslag. Ja. Ej, Theo, luk røven. Nej, du lukker sgu da røven. Du lukker røven.
den jeg lavede om dig og skeletter. Hold kæft, mand. Se, langt væk, sagde den. Hey, yo. Hey, chill. Er du klar? Ja. Og What the hell? Oh my god. fun time today. Det kan du høre? Ja, det kan jeg. Ja. Okay. Fordi jeg kan ikke høre, hvordan din røv den snakker. Hey, yo, chill. Min røv snakker ikke. Det gør din. Ja, hver eneste gang du prutter, hver eneste minut. Take that, bro. Take it. Hold Hey. Pop. Ikke noget. Hey, yo, bro. Huh? Huh? Hvorfor er du i gang med at lave en gård? Du lukker sgu da røven, din fucking absolut. Du skulle da mere end Adam end mig. Nej, jeg kan ikke finde på at fiske tilbage. Det tænkte jeg nok. Jeg skal lukke røven. Ja, ligesom du skal. Ja. Tror jeg ikke på. William, skal vi ikke bare slutte med det her? Lad os slutte det her pis. Jo. Med at vi bliver ved med at... Så hvor lang tid er der tilbage? Det er ikke så... Det er lang tid. Theo, hvad tror du det er? Lang tid. Tager da ikke så lang tid. Jeg er da nået rimelig langt, og jeg stresser ikke. Okay, Theo, og nu må vi kigge på hinandens skærm, okay? Har du da set at kigge på min skærm? Nej. Godt. Ignorer ham. Please? Nej. Nej. Hvad skal jeg bruge som tag? Jeg tror bare, jeg bruger noget normalt træ. Nej. På grund af... Nogen bare hold mund. Du er ikke en del af videoen. Ja. Og så er det færdigt. Nej. Ja.
Vi ignorerer ham. Hvis han får Ignorerer ham! hvis han får fast, Ja. så får han tid på at lave en ny kanal. Yep. Hvorfor? William ignorerer. Men så William, jeg tror altså, jeg vinder den her battle easy. Det kan jeg faktisk. Ja, det kan du faktisk. Aha. Fordi jeg kan aldrig finde ud af at bygge det her. Jeg har heller aldrig kunnet. Jo, du har så. Du er virkelig god til at bygge. Nej. Ja. Jamen det gør jeg ikke. Du kan Mange tak. til kassen. Nej. Jeg svæver, hvis det der var faktisk rigtig sarkasme. Det var. Jeg svæver. For Guds liv. Ja. Godt. Hvor røvhug. Ey, yo, chill. Det er altid godt. Hvad fanden? How is it possible? Cheers. Dun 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 dun. Nothing. You are awkward. Arr. No. Hey yo, it was a lie. You are awkward. I'm angry right now. I'm angry. Can we ikke bare bygge? Ja. Ja. Jo. Nej, jeg vil gerne have 10 på. Hvordan er så ved jeg, at jeg vinder? Hvordan skriver man William? Hey, chill. Ikke noget. Lad være med at tale til. Nej, jeg lytter ikke. Hvordan skriver man William? Ja. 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 T. Nej. Hvordan skriver man? Okay. Sådan. Anyway. Hvordan skriver man det, William? Hvordan skriver man det? Sådan, William. Ja, William. Jo, du gør så. Nej, det gør jeg. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Hvor du ikke har nogen råd. Hey, yo, chill.
Hvordan ved du det? William, seriøst, hvordan ved du det? Ey! Ja. Nej. Det er snu. Er det der på grund af uret deroppe? Er det der på grund af et ur deroppe? Er det på grund af 10. år? Nå. Hvad er der? Stresset. Ja, det ved jeg godt, han er mærkelig. Ja. Okay, så syng den. Så syng den. Nej, jeg kan ikke lide. Samme her. Det er ham, der tvinger mig til at se det. Hver eneste dag og nat. Han tvinger mig til at se et skib i toilet. Han tvanger mig. Tvanger. Ja. William har jo ikke sådan bare bygget et hus. Har jo ikke bare bygget et hus. Ja, bare sådan et lille bitte hus. Er det ikke det, du har bygget? Wow. Sådan der. Gør jeg så. Nogle gange er jeg ikke. Ja. Snork sover jeg. Aha. Hvor jeg faktisk kan finde ud af at sove, og jeg ikke bare ligger hele natten og begynder at prutte. Flere gange. Okay, hvis du siger det. Hvornår er 10 år, William? Du må ikke 18 mere. Det ved du godt. Ikke mere 10. På grund af. Nej. Nej, nu er jeg. Det kan godt være, at du er ældre end mig, men du betyder ikke, at du er klogere end mig. Nej. Jeg går til skole lige lang tid. William. Jeg går til skole i lige lang tid. Lige nu er du ikke. Lige nu er vi lige gamle.
Hvad skal jeg bygge i den her corner? Ja. Er det da din fødselsdag om 26 dage? Jeg vil vide lige, hvornår det er din fødselsdag. Slap af, mand. Jeg har ikke glemt den. William, jeg glemmer ikke bare din fødselsdag. Tino! Yes! Tino! Slap. Jeg skal lige bygge noget. Jo, nej. Hvad er jeg sådan? Okay, men nu skal vi vel se hinandens hus. Jeg vil gerne starte hos Williams hus, okay? Slap, fint. William, jeg kan alle. Jeg kan allerede se dit hus. Ja. Det ligner et eller andet det der ligner et eller andet kinesisk hus. Det ved jeg ikke om. Ching hong, ching hong hong, ching hong hong, ching hong. Jeg må lige vise dig den første video. Er det væk? Er det ikke for jakket? Er det Theo? Ja. Ja? Ja. Og lige der nu. Nej. Sluk lige på lige der. Okay. Okay. Og så stiller du der på... Der. Nej, stiller du der. William, tror du ikke godt, jeg så det? Okay. Gør det nu. Ja. Du flyver til, hvor du ikke. Det er en vej. Nej! Sådan. Jo. Nu går jeg bagved. William. William. Hvad fuck er det her? Fint. Fint. William. William. Kig, den eksploderer ikke. Nej. Nora, gå på toilettet. Kig her. Stop! Kig, det eksploderer ikke. Det burde ikke have gjort, så TNT ikke eksploderer. William, kom hen til mit hus. Nå. Hvad fuck? Fint. Og du er nødt til at være, du skal gå igennem, lige så stille igennem skoven. Kom så. Det er en bil! Ja, der er en bil. Kom. Det er jo 2 sekunder. 2 sekunder. Ej, Theo. Jeg føler mig altså lidt utryg.
Og du er også nødt til at være survival mode. Det kan jo. Det er nu altid. Men I gør det survival. Ja, nu er jeg survival. Nej, jeg er også. Hallo? Hvad så med William på vent? Er du survival nu? Sådan. Men William kan godt lide min lille hud. Kig på, hvad her han, William. Kig på, hvad han her på crouch. Eller, han her Bob. Kig på min skærm her, han Bob. Hej, Bob! Lad mig dræbe Bob! Det er en del af min attraction. Au, for helvede, au! Gå! Du skal ikke dræbe Bob. Det skal altså også være i survival mode, så. Nej, William, kom. Det er bare fordi, jeg er... Kom. William! Kom. Det er lidt tomt. Jeg ved godt, det er lidt tomt. Det ligner både. Jeg var i gang med at bygge det her hus. William, kig på hesten. Eller kig på donkeyen. Du har sgu da bygget sådan noget her. Ja, det ved jeg godt. Kig på donkeyen. For fuck's sake. Men de her William. Au, for helvede, jeg bliver... Au! Ham. Du dræbte William. Du dræbte William. William. Så. William, kom. William, jeg går på toilettet. Jeg er på toilettet. Ja. William, kom. Gå på toilettet. William. Ej! Du gik på toilettet. Det var jo bare på attraction 2. Okay, ja. Nej, jeg teleporterer dig. Slap. Nu er der raider du dem. William, du har ikke set min watchtower. Du har ikke set min watchtower. Ja. Attraction 2. Lad os lige eksplodere vores bygninger. Jo. Hey. 20 ud af 10. Jeg er 10 ud af 10. Og fordi Theo han ikke kan få stress. Og du. William, så lad os lige eksplodere vores bygninger. Nej, nu er vores comment stemmer. William, jeg gør ligesom man kan eksplodere ting. Ja. Aha. Skriv nogle bevis. TNT eksploderer. Sådan, nu eksploderer TNT. Okay, William, lad os eksplodere vores ting. Jeg er i gang. Hvis du godt kender mig, så ved du godt, hvad jeg gør. Sådan. Jeg vil lave den største eksplosion ever. Kom mig om, hvorfor jeg fylder hele huset med TNT. William, jeg kommer til at dræbe kopien af dig. Hey! Jeg kommer til at dræbe William.
Sådan, nu eksploderer min. Nu eksploderer hele mine ting. Kan du komme og hjælpe mig med noget, eller? Jeg skal lige se min eksplodering. Min eksplosion. Nej! Nej! Læs! Hvad sker der? Nej! William, den her gang kan vi så ikke tage spooky vibe. Det er jo... Ja, fint. Det kan være det næste. Okay. Skal vi lave om til, at vi laver 5 runder? Ja. Den her gang må vi gerne tage en time. Ja. Jeg skal lige noget. William. Jeg går lige på toilettet. Theo er på toilettet, lad os lige prøve det. Okay. Det var også en joke. Lad os bolle ej. Noah, lad være! Noah! Hallo! Noah! Ja? Du skal ikke pille med en ting. Men en god idé alligevel. Det var? Okay. Nej, lad være. Nok. Hvad? Mig? Så venter vi bare lige lidt. Vente. Pis. Jeg tabte mig selv. Nu kan du lige så lave et eller andet idiotisk på en kamera. Og så det kan se. Hvad? Ej, røvhul, du er lidt. Alle sammen like, hvis Theo han er en idiot. Så skal I alle sammen like. Ups. Det er ud over det. ASMR. Pornopærer. Alle sammen like, hvis Theo er en idiot. Hvis Theo er en idiot, så tryk 4. Og hvis Theo han er klog, så tryk 0. Og hvis Theo han er grim, så tryk 100. Ej. Hvis Theo er ultra grim, så tryk 1 million. Du hørte intet. Glæder dig til at redigere video. Hvad har han gjort? Hvad jeg har sagt? William, seriøst. Jeg har ikke sagt noget. Jo, du har så. William sagde, det var virkelig grim. Det var dig, der sagde det. Nej. Det var dig, der sagde det. Det var dig. Nej, det var dig. William, jeg tror faktisk på Noah. Jeg tror på Noah. Slap. William, tæverne skal dø.
køber. Hvad er der? Noget som vi godt kan lide fra. Nej, noget fra et videospil som vi elsker. Det er fordi han er en grin. Theo, du har glemt at lukke døren. Og Hvad skulle du egentlig? det ved jeg ikke, hvad skulle jeg? Hold kæft. Skulle du lave dig? Jeg har skuderet. Alle sammen like. Hey, yo! Alle sammen like, hvis jeg skal lægge et klip op af Theo, der siger, jeg skal lige Nej, lad være. like. William, jeg kommer til at ødelægge din telefon. Nej. Den er en vand. Hvor er det så? Jamen, William. Hvad? Det gør du ikke. Jamen, det gør du ikke. Det her, det har været en times lang video. Så vi kommer også til at lave flere af disse former for videoer. Skal vi ikke sige, at vi slutter den her, og så laver vi... Jo, så slutter vi den her, og så laver vi en video bagefter. Ja. Hold kæft! Nej, hold. 7 år gammel, så bare en gang med mad. Farvel! Ses!